Hjertelig velkommen til Odense Vineyard. Nu er vi endelig klar med endnu en fantastisk gudstjeneste. Mit navn er Kenneth, og jeg har simpelthen fået fornøjelsen af at lede lidt mere i dag. Nu skal vi snart til at starte med noget lovsang, men først så vil jeg lige bede for gudstjenesten. Så Gud, vi inviterer bare dit nærvær til at komme nu. Vi inviterer bare dig til at fylde os med glæde, fylde os med fred, fylde os bare med en hvile i, at nu kan vi bare være her hos dig. Og vi inviterer bare dig til at komme herind over vores lovsang. Yes. Amen. Yes, inden vi kommer alt for godt i gang, så tror jeg sådan set bare, at jeg vil give ordet til vores fantastiske band. Så there you go. Vi skal starte med at synge et børnelovsang. Er der nogle børn? Der er et barn der, et stort barn der. Der vil lave fakta. Man kan gerne komme op foran, hvis man har barn. Der. Barn der. Vi kender kongen, hele jorden skaber en falser. Er hans børn. Hans fjer er værdifuld, en super vigtig fighter, en uundværlig ener. Vi er hans børn. Kongebørn, kongebørn, oh, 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 oh,
Ja. Nu mere kongebørn. Vi fortsætter med noget mere lovsang. Yeah.
synger en dansk sang nu, som er en sang, som er sådan lidt ny, ikke? Og i omkvædet, der synger vi om, at vores solformørkede inderside, og det er ikke engang, det er ikke noget, sådan, som handler om, at der er vildt meget mørke i os alle sammen, eller, men det er egentlig bare sådan et billede af, at solen, når solen skinner på os, så vil der altid falde en eller anden form for skygge inden i os. Det er bare sådan en, jeg tænker, det er sådan et, det er det at være et menneske på en eller anden måde, som det skal beskrive på en poetisk måde. Ja. Yeah.
spoken word, you are singing holy. You have been so, so good to me. For I took a breath, you breathe your life in me. You have been so, so kind to me. Overwhelming.
God of our mothers and fathers, come be our God, God of
Yes, nu skal vi lige om lidt have nadver, så vil jeg gerne invitere dem op, som der skal stå for at dele nadver ud. Men inden, så, inden vi begynder med at dele ud, så har jeg lige et par ord, jeg gerne lige vil dele. Så vi har jo nadver, fordi at vi gerne vil mindes om, hvad det var, Jesus han gjorde på korset. Og det han gjorde, det var jo selvfølgelig, han døde for vores synd, for at vi kunne stå fuldstændig skyldfri, fuldstændig syndfri. Så det er bare, at vi kan være sammen med ham, for at vi kan få en plads i himlen. Men noget som man nogle gange ikke lige husker, det er jo egentlig, at det han også gjorde, det var, at han gav os også et helt nyt liv for alle dem, som der tager imod ham. Et helt nyt liv her på jorden, som der var helt fantastisk. Et liv, hvor at vi kan finde vores frihed, vores tryghed, vores glæde hos ham. Det er ikke altid, at man kan finde sin fred, og man kan finde sig selv altid. Men vi kan finde det i Jesus. Og det er det liv, som han har givet til os. Det er det liv, han har givet til alle mennesker, som der tager imod den gave. Og det synes jeg bare, at det skal vi bare huske. Fordi at det er helt fantastisk. Så det... Prøv at huske det, prøv at huske på det i løbet af dagen, for det er nu, det kan, hvis man har troet på Gud i noget tid, så er det måske ikke, så tager man måske det lidt for givet. Men det er bare så stort, at vi altid kan finde os selv og finde vores fred i Gud. Yes. Nu vil jeg lige læse et stykke fra Bibelen i vores nadvertekst, og den er fra 1. Korinther brev kapitel 11 vers 23. Det følgende er, hvad jeg har modtaget fra Herren, og hvad jeg også har givet videre til jer. Den nat, da Herren Jesus blev forrådt, tog han et brød, takkede Gud, brækkede det over og sagde, dette er mit legeme, som gives for jer. Spis det for at huske på, hvad jeg har gjort. Efter måltidet tog han også vinbæret og sagde, dette bær vin er mit blod, som besegler den nye pagt. Hver gang I drikker det, så husk på, hvad jeg har gjort. Indtil Herren kommer tilbage, forkender I dermed budskabet om hans død, hver gang I spiser og drikker af bæret. Yes. Så nu vil jeg altså bare gerne invitere alle til nadver. Alle er velkommen, uanset hvad din historie måtte være, så er du bare virkelig velkommen til bare at komme og få nadver. Og det bliver gjort af de to søde piger herovre, og de skal nok tage sig godt af jer. Og så vil bare at gå op ad gangen. To worship.
spejlet igen. Super. Okay. Skal vi ikke lige give vores fantastiske band en hånd? De gør det så godt, man. Woo! Okay, nu skal vi til vi skal lige om lidt have nogle informationer, men inden det, så skal vi høre lidt om, hvad børnene skal lave i dag, og i den sammenhæng vil jeg gerne invitere Ludvig op. Woo! Mange tak, Kenneth. Jamen, I Kids er i fuld gang med at tale om, hvordan er det, vi Gud, og hvordan taler han til os. Så det er rigtig spændende at høre, hvordan er Gud til os? er vi på igen? Ja. Så vi skal tale om, at han taler også gennem nogle forskellige ting. Det gør vi ikke helt til dag. Er der også en jingle? Mange tak for det, Ludvig. Okay, jeg vil starte med at fortælle lidt om, hvad Odense Vineyard lige er for en størrelse. Og inden det, så vil jeg faktisk lige også sige, at hvis jeg ikke alle havde hørt det endnu, så mit navn det er Kenneth. Og love you, Thomas. og jeg er en gang imellem med til, og jeg står for medieteamet her i kirken, og så en gang imellem får jeg også lov til at stå herop og lede lidt. Så vil jeg altså bare fortælle lidt om hvad Odense Vineyard er for en størrelse. Vi er jo en kirke, som der er jo egentlig meget simpelt, hvor jeg ønsker at rejse sammen på det her med, altså på den her vej med at lære Jesus at kende. Hvad betyder det? Det er ikke altid så nemt at gøre alene, men vi har ligesom gjort det til en mission her i Vineyard, at det vil vi prøve at gøre sammen, og vi kommer fra mange forskellige baggrunde, og det er jeg sikker på, at du har din egen unikke baggrund, men vi ønsker bare at invitere så mange med ind på den her rejse her, fordi at så kan vi bare sammen lære meget mere om, hvem Jesus er, hvilken indflydelse han skal have på vores liv og på vores kirke. Og det håber vi bare på, at du bare vil komme til at følge hjemme i rigtig, rigtig hurtigt. Jeg er sikker på, at du meget hurtigt vil kunne finde nogen her i kirken og dele liv med, for det er virkelig bare noget af det, vi elsker. Yes. Okay. Nu skal vi til at have lidt information, og jeg vil starte med at sige, at til alle jer, som der er nye, der har vi noget, der hedder en Word-bibel. Det er jo sådan en rigtig lækker bibel i magasinform, Nytestamentet, hvor I kan se, den, der er nogen, der prøver at præsentere den meget flot derom bagved. De to smukke gutter derovre, den koster, for dig, som der har kommet i kirken i noget tid, der koster den 80 kroner, så surt. Men for jer, som der er nye, gratis, så tag den mulighed nu, fordi at ellers så kommer du til at være triste som alle os andre, der er kommet noget tid. Nej, just kidding. Okay, videre til næste. Okay, så har vi sådan nogle, havde jeg ikke taget sådan nogle med? Jo, vi har sådan nogle flyers her, sådan nogle bliver en del af kirken flyers, det er sådan set sådan nogle, nogle flyers, hvor I kan komme til at lidt nemmere skrive jer op til nogle af de ting, som der sker i kirken. Det er også en måde for os at få lidt et overblik over hvem der ligesom føler, at de er en del af kirken, og man har mulighed for at skrive sig op til nogle netværksgrupper, hvilket glæder mig til det næste punkt. Netværksgrupper, som er noget, vi elsker her i Vineyard, fordi at der har vi muligheden for endelig at møde sådan lidt mere personligt. Vi har mulighed for at møde hinanden i vores hjem, hvor vi kan dele liv, dele tro. Og det er jo bare noget, som er helt, helt, helt unikt der, at der har man bare lidt ekstra tid. Man har lidt ekstra tid til at dele sine tanker. Det har man ikke altid her i kirken, når det er, at vi her efter pausen, der er det mest sådan noget, hvordan går det, og vi har det godt, og vi bare nyder ligesom, hvad kan man sige, selskabet. Men man har rigtig god tid i netværksgrupperne, og der er det så oplagt at dele nogle af ens tanker og liv der. Så tag god brug af det. Så har vi noget, vi kalder velkomstmiddag.
Og det er jo hjemme ved Thomas og Sara, og det er vores kære præster. Og det er for dig, eller det er til dig, som der gerne vil vide lidt mere om Odense Vineyard. Ja, hvor kommer det fra, og hvad er det for noget vineyard noget? Så kan jeg også få lidt at vide om vores kirke. Og det foregår hjemme ved dem, og man kan stadig, selvom at det allerede er i morgen, så kan man stadigvæk godt nå at tilmelde sig. Og I skal bare lige trække fat i enten Thomas og Sara, så er jeg sikker på, at de vil finde en plads. Og noget, ja, så vil de finde plads til jer. Yes, så har vi Ladies Night Out. Wow, okay. Jeg skulle til at sige, det er svært som mand ligesom at vise kæmpe stor begejstring. Altså, jo, vi er jo så glade for, at de kan have en mega fed aften, men, og Thomas er virkelig glad for det. Men som mand så har man sådan lidt svært ved at vise super stor begejstring. Der mangler man sådan lidt en kvindelig figur, der kan på samme måde vise den begejstring. Men så fedt for jer, mand. Yes, så noget, som jeg godt kan dele begejstring om, det er jo kirkeweekend, som foregår lige om lidt, og det bliver simpelthen så fedt. Det er en hel weekend, hvor at vi sammen bare kan lære hinanden endnu bedre at kende. Vi har god tid til lovsang, til fantastiske taler, og vi får besøg af en fantastisk gæst. Og ja, altså det bliver bare en rigtig god weekend. Vi er allerede en del, som der er tilmeldt, og du misser virkelig noget stort, hvis det er, at du på en eller anden måde har fået bildet dig selv ind i, at det skal jeg ikke med til. Altså, det er, så har du har tænkt forkert. Sådan. Du har simpelthen tænkt forkert. Der er nogle sandheder i livet, som der bare er sande, og der er nogle, man ligesom kan diskutere, men det her det er sådan en af de ting, som man kan slet ikke diskutere det. Du har bare tænkt forkert. Nej. Yes. Hvis du mangler at blive overtalt, så skal du bare trække fat i en hvilken som helst anden person, der er her. Jeg er ret sikker på, at du måske er den eneste, der ikke er med. Nej. Jeg tror måske, jeg har shamed dig nok, som der ikke har tilmeldt dig. Men det er bare en super god mulighed, og alle burde at udnytte det fuldt ud. Yes, okay, så har vi halvårsfest. Yes, det er den 7. november, og der er brunch med. Til dig, som ikke før har prøvet at få brunch her i kirken, det indeholder ofte bacon og æg. Og hvem kan sige nej til det? Det er fantastisk. Og så ellers så er det jo også, det er jo ligesom en måde, hvor vi nu, altså halvårsfest, det er det her, hvor vi mødes, og vi snakker sådan lidt om de store, hvad kan man sige, overordnede ting sådan for kirken. Hvad laver vi? Hvor er vi på vej hen? Og hvad er det lige, vi har gang i? Der tager vi lige sådan der kigger vi lige, hvad kan man sige, ned i, ja, i, ja, hvad kalder man det? Jeg prøver at finde frem til et billede, men jeg kan ikke lige. Hvad siger du? Maskinrummet. Super godt billede. Men der går vi lidt maskinrummet med sammen, og så deler vi lidt vores planer og tanker der. Det er også bare super godt. Og det er særligt, ja, altså det er også en god mulighed for dig, som måske også er ny og gerne vil kende lidt til hvad vi laver, at der er også en virkelig god mulighed at tage med der og lære lidt mere om det. Yes. Ja, så er der jo ellers som altid frokost her efter gudstjenesten. Super lækker mad. Og altid god mulighed for at hygge lidt bagefter. Vi er altid en del, som der bliver, så ja, udnytte det rigtig godt. Og så har vi ellers her til sidst en fundraising video, som vi gerne vil sætte på. Hej, Odense Vineyard. That was gonna be take one. Hej, Odense Vineyard. Hej, Odense Vineyard. Vi bruger penge. Ja, yeah, okay. That was long. That was very... Hej Odense Vineyard. Her i Vineyard, der elsker vi at snakke om Jesus. Vi elsker at snakke om, hvad Gud gør i menneskers liv. Meget mere, end vi elsker at snakke om penge. Men samtidig så ved vi også, at det at lave kirke, det koster bare penge. Vi bruger penge på mange forskellige ting her i Vineyard. De to store poster, som vi har i vores budget, det er blandt andet vores flotte rammer her på Grønlykkevej, som vi er rigtig glade for. Og det andet, det er, at vi gerne vil investere i mennesker.
Og vi er så heldige, at vi har mange af vores ledere og præster her i kirken, som faktisk er gået ned i tid fra deres arbejde for at kunne lave kirke for os alle sammen. Men i længden, hvis vi skal passe på hinanden, så er vi også nødt til simpelthen at have noget mere ansættelse. Her vores økonomiske situation lige nu her oven på corona, det er, at vi er kommet okay igennem, men vi har skåret budgettet fuldstændig ind til benet. Så alt hvad der hedder investeringer, det har vi udskudt. Vi har faktisk skåret 2/3 af vores ansættelser væk. Så vi er i en situation nu, hvor vi har simpelthen brug for, at vi kan øge vores indtægter her i den kommende tid. Jeg vil bare give en stor tak til alle jer, som allerede er med til at bidrage hver måned. Der er så mange, der virkelig offrer for, at kirken her, den kan leve godt og den kan løbe rundt. Men vi kan ikke fortsætte særlig lang tid med det her meget sådan stramme budget, som vi kører nu. Vi har så mange ting, som vi tror, Gud han gerne vil, vi investerer i. Både i vores gudstjenester, vores kids, hvor der kommer nye børn til, vores fede lovsang, vores kurser og udrustning, og alle de store og små projekter, som er midt imellem, som kan være til velsignelse for vores by. Men vi er simpelthen nødt til at øge vores indtægter, hvis noget af det her skal kunne lade sig gøre. Så derfor så vil vi nu i løbet af september og oktober snakke lidt smule om økonomi, og jeg vil bare virkelig varmt opmuntre dig til at overveje, om du kan være med til at støtte Odense Vineyard økonomisk. Der er to måder, du kan støtte på. Det ene det er med til at støtte med et beløb hver måned, som rigtig mange allerede gør. Eller måske du har mulighed for at overveje at hæve det beløb, som du allerede støtter med. Det andet det er at simpelthen være med til at give en gave til kirken nu og her et beløb. Det kan være, du har lidt ekstra på kistebunden, og det vil være en kæmpe hjælp. Ikke mindst med at komme af med noget af den gæld, som vi stadigvæk har fra at være flyttet ind i vores bygning. Så der ligger et postkort på stolene, som du kan tage med hjem, og så spørg Gud om du skal være med til at støtte kirken, og med hvor meget. Og hvis du er gift, så tag en snak over middagsbordet og snak om, hvordan kan vi være med til det her. Og så kommer aflevere kortet i postkassen igen, og deadline er den 31. oktober. Så vi siger bare tusind tak for enhver gave, og vi glæder os til at se, hvor meget der kommer ind. Yes. Ja, der er ikke så meget andet at sige, altså, end det, der allerede er blevet sagt. Men altså, ja, vi har jo bare så mange drømme, og vi håber bare på, at så mange som muligt også vil købe sig ind på mange af de drømme, vi har. Det har du simpelthen muligheden for på den her måde, og det vil bare betyde rigtig, rigtig meget for os. Yes. Så er der ikke så meget mere tilbage at sige, end at nu tager vi 8 minutters pause, og så er Sara Lorentzen ellers med på en tale bagefter. Woo! So many times we're staring down
Yes, så starter vi igen med en tale fra Sara Lorentzen. Jeg er godt klar over, at du snakker sikkert med en rigtig, rigtig sød person, men du er nødt til bare at sige, du er sød, men nu er vi altså nødt til at skal høre en tale fra Sara, fordi hun er mega awesome. Jeg er ret sikker på, at det er sådan, man afslutter en samtale lige nu. Så jeg vil invitere Sara herop, I guess, og så håber vi på, at vi kan finde ud af at sætte os ned. Tak til Kenneth. Nej, men altså, teknik jo. Jamen, det er det altså. Der bliver ikke nogen grin i dag, kun de ufrivillige. Så. Hvad siger jeg? Ja, jeg er blevet rigtig stor. Kvillas, ej, det er slet ikke en god start, det her overhovedet. Hvor er det bare dejligt at se jer. Glædelig søndag. Jeg glæder mig til at være sammen med jer. I den her uge, der så jeg, at unge Hugo Helmi, som er popsanger, ligesom sin far, han har måttet stoppe sin karriere på ubestemt tid på grund af angst. Og mit hjerte, det bløder lidt for ham, ikke? Fordi man kan godt forestille sig, det pres, det er, han er under at skulle leve op til sin far, Thomas Helmi, men jo i en helt anden og meget mere sådan eksponeret tid, ikke? Som ung menneske, som jo bare er på vej i livet, ligesom alle os andre. Og det er ikke, fordi jeg skal gøre mig sådan klog på, hvad han jo faktisk helt privat tumler med. Men jeg kom bare til at tænke på et udtryk, jeg faldt over for noget tid siden. Generation pres. Mange af os oplever det her helt utrolig store forventningspres til at bevise, at vi er noget særligt. At vi hører til, at vi er elskede, at vi på en eller anden måde ligesom er pladsen værd. Ikke? Det er nærmest sådan et allesteds nærværende pres, både på studie, på arbejde, i vores relationer, i fritiden. Vi kan føle, at vi konstant skal være på og vise, hvem vi er og hvad vi ligesom har at byde ind med. Ikke? Og mennesker har jo altid været under forventningspres. Men jeg tror, noget af det, der er ekstra vanskeligt i den her tid, vi lever i nu, det er, at presset i meget højere grad kommer indefra os selv, end udefra. I gamle dage, der kunne man lidt bedre sådan gøre oprør mod sine forældre, hvis at forældrene lagde et pres på en for at skulle blive noget bestemt eller være på en bestemt måde, ikke? Men i dag, der siger man, at 99% af det pres, vi oplever, det er indre pres. Og så er det jo kun os selv, vi kan skælde ud. Ikke? Det er også det, man kan kalde stress og depression. Ikke? Indadvendt, vrede og oprør. Og jeg beder os mærke i noget, som Simon Kvam udtalte forleden. Han er en anden kendt dansk musiker. Han sagde, at for det meste så svæver han mellem storhedsvanvid og mindre værd. Og det giver jo så meget mening, hvis at vi oplever, at vi selv skal definere os selv. Ikke? Så skiftes vi til enten at dømme os selv god nok eller ikke god nok. Og vi kan være meget ubarmhjertige mod os selv. Ikke? Fordi at nu sammenligner vi os jo ikke bare med den omkringliggende lille landsby, men jo med mennesker i hele verden på nettet på godt og ondt. Og vi kan jo bare se på statistikkerne, at der er en epidemi i det vestlige samfund, især hos unge, men også hos mange af os andre, som kæmper med den angst og stress, som det her pres på os selv det giver. Så i dag så skal vi lytte til nogle ord fra Jesus, som vi måske har endnu mere brug for at tage imod og leve efter og tage til os end nogensinde. Og vi skal læse fra Matthæus 11.
På den tid tog Jesus til orde og sagde, jeg priser dig, Fader, himlens og jordens herre, fordi du har skjult dette for vise og forstandige og åbenbaret det for umyndige. Ja, Fader, for således var det din vilje. Alt har min far overgivet mig, og ingen kender sønnen undtagen faren. Og ingen kender faderen undtagen sønnen og den, som sønnen vil åbenbare ham for. Kom til mig, alle I, som slider jer trætte og bærer tunge byrder, og jeg vil give jer hvile. Tag mit åg på jer, og lær af mig, for jeg er sagtmodig og ydmyg af hjertet. Så skal I finde hvile for jeres sjæle. For mit åg er godt, og min byrde er let. Mit åg er godt, og min byrde er let. Det kan være, at der er nogen af jer, der har hørt de ord før. Men de kan også lyde lidt mærkelige, hvis man ikke er helt med på første århundredes slangudtryk. Ikke? Men Jesus, han havde et åg. Ikke sådan et bogstaveligt et, fordi at han var lærer, han var ikke landmand. Men på det tidspunkt, der var åg en helt almindelig metafor for det, man kalder en rabbi, en jødisk lærers undervisning. Hans måde at læse og fortolke Toraen, det vil sige den jødiske lov, på. Man kan kalde hans åg for hans undervisning om, hvordan man er menneske. Hans måde at bære livets jo sommetider virkelig forkryblende, voldsom vægt af relationer, konflikter, arbejde, sygdom, penge, børneopdragelse. Ligesom de her to okser her på billedet, så er et å, det er måden, man bærer et læs på. Alle rabbier, de havde et å, forklarer John Mark Comer i hans bog The Ruthless Elimination of Hurry. Men det specielle ved Jesus er, at han siger, at han har et let å. Og han siger, at vi kan tage hans å på os og lære af ham. Og det synes jeg er helt vidunderligt. Fordi hvis der er noget, som jeg har brug for, så er det, at der er nogen, der viser mig, hvordan jeg kan leve som menneske i den fred, i den boblende glæde og insisterende kærlighed, som Jesus han levede i midt under umenneskeligt pres. En kærlighed og ro, en som der ydmygt vasker Judas' fødder, selvom han ved, at han vil forråde ham. Ikke? Jo mere jeg studerer Jesus, jo mere har jeg lyst til at lære af ham. Og Jesus, han kom jo ikke kun lige sådan hurtigt til jorden som fuldt menneske og fuldt Gud for at betale prisen for korset for vores oprør mod Gud. Han er ikke bare en funktion. Jesus, han var fuldt ud menneske. Han blev født som en lille baby, og han måtte lære at gå og spise pænt, ligesom os andre, eller så næsten. Jeg ved ikke, om jeg faktisk har lært det nu. Men vi kan lære af, eller vi kan læse, at han voksede i visdom. Han var ikke ligesom bare sådan født med kendskab til alt om Gud, vel? Han valgte at søge viden om Gud. Og der er der også en sjov situation omkring, da Jesus han er 12 år, og hans forældre ikke kan finde ham på hjemvejen fra Jerusalem, og det så viser sig, at han sidder sammen med de lærte i Jerusalem i templet. Og den detalje kan jeg bare godt lide, fordi at det er ligesom bare så let at ligesom komme Jesus hen i sådan en kasse af, nå ja, jamen han var jo også sådan et supermenneske, ikke? Men Jesus, han har skulle lære alting og disciplinere sig selv nøjagtigt lige så meget, som vi skal. Og han havde de samme begrænsninger som os. Han kunne blive sulten og udmattet og træt fysisk. Følelsesmæssigt kunne han opleve sorg og vrede og svigt og uro. Han oplevede at blive forladt af sine venner, af hans egen familie, overhovedet ikke forstod ham. Om nogen, så var Jesus under massivt pres.
disciplerne, de i tale satte konstant den her drøm om, at han skulle blive så populært, at han kunne vælte den romerske besættelsesmagt og blive deres længeventede frelsende konge over Israel. Folkemængderne, de vil konstant have mere fra ham. Der er masser af sådan komiske situationer i evangelierne, hvor Jesus han sådan forsøger at komme væk fra folkemængderne og lige få let ro for sig selv, fordi han er undervist hele dagen, og han er død, træt og sulten, fordi han er menneske. Men så de på en eller anden måde sådan får spurgt sig frem til, hvor han er alligevel, og kommer med deres syge slægtninge og bedende øjne. Ikke? Han kunne ikke for alvor hvile et sted. Hele tiden var der nogen, som ville have noget fra ham. Hele tiden forsøgte farisæerne, som var sådan en fraktion af den religiøse elite, at provokere ham og fange ham i en eller anden formulering, som de kunne bruge til at anklage ham for noget. Det er Jesu kontekst. Det er hans omstændigheder. Ikke? For ikke at tale om den opgave, som han vidste, at han havde fra Helligånden, eller han vidste fra Helligånden, at han havde det pres, at lige skulle bære al verdens synd på et kors og opstå og ligesom være centrum for hele verdenshistorien. Ikke? No biggie. I Bibelen, der er det som om, at Gud han giver ikke nogen en let opgave. Det, når man tænker over det, så kommer han jo aldrig til Abraham eller Moses eller Esther og siger, jeg har lige den her lille ting, som jeg tænker på, om du kunne hjælpe mig med. Jamen, det burde ikke tage så lang tid, og jeg vil jo nødig være der sådan til ulejlighed. Ikke? Det sker aldrig. Faktisk er Gud nok nærmest hele tiden i alle de historier invaderende, krævende, udmattende. Han siger, at vi skal forvente, at det er svært at leve i verden, og de opgaver, han giver os, vil være svære. Men Jesu å er let. Ingen andre steder i Bibelen, jeg har tjekket det, ingen andre steder i Bibelen, der står der noget som helst om, at noget er let. Det eneste, der står, det er noget med, at vi let føres vild. Kun Jesus, han bruger det her ord om måden, han bar læsset på. Hans å er godt, og hans byrde er let. Det vil sige, ået opleves som et mildt tryk, som ikke vejer ret meget. John Ortberg, forfatter og præst, han reflekterer over det ord, der bruges her. Han siger, let er et sjælsord. Ikke et opstændighedsord, ikke et opgaveord. Sigt efter at have lette omstændigheder, og livet vil være hårdt på alle fronter. Sigt efter at have en let sjæl, og din kapacitet for at takle svære opgaver vil faktisk vokse. Sjælen var ikke lavet til et let liv. Sjælen er lavet til et let å. Jesus havde svære omstændigheder, men en let sjæl. Måske at vi ofte sigter forkert. Jeg synes, jeg taler med en del, som giver udtryk for ting som, jamen, jeg vil bare gerne have et let og roligt liv med en god familie og en hyggelig hverdag uden alt for meget drama. Og jeg forstår ønsket, men måske at netop den forventning til vores omstændigheder sætter os op for rigtig meget smerte. Fordi at vi jo ikke lever i paradiset endnu, selvom at vi i den vestlige verden har det med at forestille os, at vi ligesom lige selv kan skabe vores eget lille paradis, som om vi ligesom var de eneste kræfter, som er på spil i forhold til, hvordan vores liv det udformer sig. Ikke? Så bliver vi væltet af sygdom, svære relationer og dagligdagens mange forpligtelser. Ikke? Så føler vi, at vi afviger fra planen, og så er det som om, så stresser vi for at komme tilbage til de lette omstændigheder. Ikke? Dem uden pres.
fordi vi er udmattet af konstant at skulle stræbe. Men måske et let liv slet ikke er en mulighed. Når vi ser på Jesu liv, så satte Gud Jesus under pres allerede ved at lede ham ud i ørkenen med sin ånd allerede, lige efter han offentligt foran alle havde erklæret Jesus som sin elskede søn. Så leder han ham ud i ørkenen for at blive testet på, hvad Jesus er afhængig af. Om det, der kommer ud af hans sjæl under pres, om det var bitterhed og selvmedlidenhed, eller det var tillid til at hvile i, at Guds nærvær, det er større end alle omstændigheder. Måske Gud ikke har tiltænkt os et let liv her på den her side, her på jorden. Det liv, som i den bibelske forståelse er forberedelsen på det evige liv, det som vi egentlig var skabt til at være i. Hvor vi kan træne vores kapacitet for hans nærvær, for at tilbe ham og ikke vores omstændigheder eller andre menneskers reaktion på os. Måske et let liv ikke er en mulighed, men at et let åg er. En let måde at bære presset på. Og hvordan kan vi lære det? Jeg tror kun, at vi kan lære det ved at blive disciple af Jesus. Studere dag for dag, hvordan han gør, som han inviterer os til. Lærlingen af Jesus er egentlig en bedre oversættelse. Det er også det, man bruger både på svensk og norsk. Lærjungerne og lærersvennerne. Er det rigtigt? Sådan noget lignende, ikke? Du og jeg er inviteret til at være Jesu lærlinge. Ikke inden for et specifikt fag som tømrer, men lærlingen i livet. Fordi Jesus, han er det mest menneskelige menneske, der nogensinde har levet. Det menneske, der startede den nye menneskehed, der lever, som vi var ment til, fuldstændig afhængig af faderen i alle ting. Og jeg tænker på lige at tage et par eksempler fra Jesu liv, som viser os, hvordan Jesus, han havde masser af ydre pres, men måske slet ikke noget indre pres, fordi han lod faderens uendelige kærlighed og accept fylde mere end sine egne vurderinger af sig selv. I Matthæus 8, der har Jesus lige holdt hans berømte bjergprædiken, og hans popularitet er kun opadgående, og en masse mennesker, de følger ham ned ad bjerget, og så kommer der en spedalsk mand og beder om at blive helbredt. Og Jesus rører ved manden og helbreder ham. I en kultur, hvor at loven kræver, at folk med den her meget, meget smitsomme hudsygdom, de skulle gå rundt og råbe, uren, uren. Så den der corona-app måske sådan lige lidt federe alligevel, ikke? Man skulle simpelthen, altså man skulle gå rundt i sådan noget flænset tøj, man måtte ikke ræse sit hår, man skulle dække under ansigtet og bo alene. Frem for alt så var det forbudt for ham at røre ved mennesker, og det var forbudt for alle andre også at røre ved ham eller ved noget, han havde rørt ved. Faktisk så satte man hele sit rygte og gode omdømme på spil ved bare sådan at komme inden for et stenkast af en spedalsk. Og hvad gør Jesus, som nægter at internalisere kulturens pres, men som altid vælger at agere ud af faderens kærlighed, som han konstant tager imod? Jesus, han rækker ud og rør ved den spedalske behandling. Og det havde han jo faktisk ikke behøvet. Der er masser af historier i evangelierne om, at Jesus helbreder nogen på afstand eller bare ved at sige et ord. Men Jesus, han har medfølelse med den her mand, som jo ikke har mærket et kram eller så meget som lige at være stødt ind i en forbipasserende. Han har ikke mærket nogen kropskontakt i årevis og været afskåret fra sit netværk, fra sin familie, fra sit levebrød. Ikke? Jesus, han rør ved manden og bliver uren i alle autoriteternes øjne. Flere gange så siger Jesus, at han kun gør, hvad faderen viser ham.
Det har jeg tænkt meget over. Hvor befriende det må være. Han taler også med en i kulturens øjne helt fuldstændig upassende kvinde alene med en brønd, fordi at han fatter medfølelse for hende igen. Han stopper op og taler med en kvinde med indre blødninger, selv om en højtstående romersk officer råber, skynd dig, min datter er ved at dø. Det er som om, at Jesus han slet ikke vælger at lade sig påvirke af noget ydre stress eller andre menneskers følelser eller stressende følelser. Han tager på en eller anden måde ikke det her udefra kommende pres fra kulturen ind, som jeg gør. Han vælger aktivt, at Guds riges kultur skal være det, der former hans tanker og følelser og handlinger. Han lever minut for minut i tillid til faderens stemme. Til den stemme, der har al kundskab, og som kalder ham for hans elskede. Sådan som faderen kalder dig og mig for sin elskede, før at vi har foretaget os noget som helst fornuftigt. Juhu. Jesus han er på samme tid det mest frie og det mest afhængige menneske, der har levet, tror jeg. Fordi hvis vi også lige læser kort i Markus 1, så kan vi læse, hvordan at Jesus meget tidligt om morgenen går alene ud til et øde sted for at bede, for at lytte til faderens vejledning. Og da disciplene så vågner, så er de sådan i panik over folkemængdens mange forventninger. Han er kun lige kommet til den her by Kapernaum, og der var mange mennesker, som gerne ville høre ham og blive helbredt. Alle folk spørger efter dig, Jesus. Hallo, hvor er du? Og Jesus han er sådan, nu skal vi videre til nogle andre landsbyer. Uberørt af, at mennesker de bliver skuffet. Noget, som vi har virkelig svært ved at håndtere. Ikke? Det har jeg i hvert fald. Fordi at jeg har det med at tro, at jeg er, hvordan andre mennesker opfatter mig. Ikke? Jesus han ved, at der er noget, der er endnu vigtigere for ham end søvn. Alene tid med faderen og Helligånden. At være i selskab med ham, som har al kraft og visdom. Måske er der nogen, der kender det her med, at man har bekymret sig lidt for et eller andet helt vildt meget. Og så er man lige pludselig i selskab med nogen, som ser ting med et meget større perspektiv. Og som glæder sig over alle de gode ting. Og pludselig så letter meget af det der pres, ikke? Og alt det, som man sådan obsessede om, eller var ængstelig omkring, det fylder lige pludselig ikke det samme. Og for Jesus, der er det fællesskab med faderen og Helligånden, som er hans coping-mekanisme. Ikke? Vi har det med at bruge alt muligt andet. Men det er det selskab, han ved, at han har brug for mere end søvn, for at kunne klare presset. Faktisk ser det ikke ud til, at Jesus overhovedet opererer med en separat selvforståelse. Vi har det med at tro, at vi skal være vores eget individuelle produkt og bidrage til verden med. Ikke? Men Jesus han forstår slet ikke sig selv uden for relationen til faderen. Den tætte relation, som han også inviterer dig og mig med ind i. Og det er også det, han refererer til i dagens tekst, at han er ét med faderen, og han inviterer os til at blive ét med dem gennem Helligånden. Hele Jesu selvforståelse er at være ét med faderen. Og han refererer til det mange gange, og han praktiserer hver eneste minut, at lade faderen sætte stemningen i hans indre. Lad faderens kærlige stemme lyde højere end alle omstændigheder. En meget, meget bevidst praksis. Ikke noget, Jesus bare ligesom er født med, vel? Men en helt nødvendig praksis for ikke at bukke under for et indre pres, styret af omstændigheder og alt muligt andet end Gud selv. Så hvor tungt oplever du dit læs? Hvilke stemmer er det, der sætter stemningen i dit indre? Er det andre menneskers modsatrettede forventninger? Er det
din egen forestilling om, hvor i livet du skulle være, eller hvordan det skulle se ud, hvordan du skulle tage dig ud. Eller får faderen lov til at hviske sin stærke fred i dit indre. Uanset hvad, så er det her en rejse for os alle sammen. Det er en proces, som Jesus han inviterer os med på, til dag for dag at bruge tid sammen med ham, til at læse om ham, til at lytte til mennesker, der kender ham, til at synge til ham, til at se på det, han har skabt. At være lærling af Jesus, det handler om at modellere hele sit liv efter Jesus, og derved opleve helhed, eller frelse, kan man også kalde det. Og Jesus kalder os ikke til noget, som han ikke selv gør. Han viser os, hvordan man lever som barn af faderen, og konstant løber ind i faderens favn for som et barn at finde tryghed og hvile og lethed hos faderen. Og det er det, der gør Jesus så anderledes. Det er det, der gør ham så smittende for alle, som møder ham. Og det er den måde, som vi er kaldet til at være mennesker på. Til at være anderledes på. Til at bære verdens pres med et let åg. Fordi vi kender en, hvis glæde og kærlighed er stærkere end det pres. Og ved at leve ligesom børn, ligesom Jesus, tillidsfulde og ubekymrede, så vil verden jo ikke kunne undgå at se, hvor vidunderlig og stor Gud er gennem os. Så der er ikke så meget andet at gøre end at forsøge at leve som Jesus og følge efter ham. Og jeg har i dag lagt nogle kort på stolene, som I alle sammen er velkommen til at tage. Der er både nogle, som handler om bøn, og nogen, der handler om lectio divina, det vil sige åndelig læsning, det at læse i Bibelen. Det kan være, at de kan fungere som et værktøj, en inspiration i processen, mod ligesom at lade Jesus være den, som sætter stemningen i dit indre. Ja. Så det er en gave til jer, og se om I kan bruge dem. Amen. Vil I rejse jer, og så beder jeg. Tak, Jesus. Tak. Tak, at du er her, og at din byrde er let. At du har vist os, hvordan vi var ment til at gå igennem livet, og vi ikke er ment til at bære på tunge byrder. Kom, Helligånd. Kom, Helligånd. Tak, Jesus, at du tager de byrder fra os, og at vi kan lægge dem ved dit kors, og i stedet for at gå med det sind, som du giver os. Den barne tillid til faderen, den konstante tillid. Kom, Jesus, og vis os mere af, hvordan du gør. Kom og visk i vores indre, og kom og giv os mod til at give slip på mange af de her byrder. Jeg oplever ligesom, at der er nogen af os, der går rundt med nogle byrder, som Gud ikke har bedt os om at bære på, som det måske er nogle andre, der ligesom på en eller anden måde har sagt, åh, kan du måske ikke bære det, men hvor Gud siger, det har jeg ikke kaldet dig til at bære på. Ja, hvis du kan genkende det, at der er byrder eller bekymringer i dit liv, som ikke er dit at bære på, som du faktisk skal give. Ups. Så kan du løfte hånden sammen med mig, og så giver vi dem sammen til Gud. Ja, der er flere. Ja, Jesus, vi ønsker at følge efter dig og leve, som du lever, og leve i lydighed mod faderen, og ikke bære ting, som du ikke har bedt os om at bære.
men gå i det, som du har kaldet os til. Tak, at du har gode planer for os, og at du drager os tættere til dig, og at der er godt at være sammen med dig. Og vi beder om, at du må tage de her byrder, og at de må falde fra vores skuldre. Og du må fylde os med din fred, med dit lette åg. Med din måde at se livet på. Amen. Ja. Vi afslutter med at bruge lidt tid på at synge til Gud og være i hans nærvær. Så kan du også tale lidt med ham i dit indre, hvis du har lyst til det, hvor du er. Og ellers er du velkommen til at komme over og blive bedt for her over til højre for mig. Og så er der frokost inden så længe. Værsgo. Spirit of the living God, come forth.
come awake me from my sleep. Blow through the cabinets of my soul, pouring me to overflow. To overflow. Thank you.
mange tak for en fantastisk god gudstjeneste. Jeg vil bare sige tak til alle dem, der på en eller anden måde har været med til at hjælpe. Og hvis der har set nogen hjælp, så prøv lige at give dem et high five eller et fistbump. Det er jeg sikker på, at de vil synes rigtig, rigtig godt om. Men nu vil jeg ellers bare invitere alle til at blive her og spise. Vi har noget lækkert mad, så bliv endelig hængende.